hedder Niklas Christiansen, og i dag skal vi lære løbehjulstrik. Ja, det er Markus, der står her. Og det er Bertram. Skud til ham. Åh, det er galt, man ikke kan se det. Og jeg har det sige, det er et dårligt optag også, I kan bare knytte sylten, mand. For I sutter nemlig jeres mor. Og det var højt for i dag. Så like, subscribe og skriv i kommentaren, hvad vi skal lave næste gang. Hold ud!